Haha, jeg tog de eneste emeralds, der var til det. Shit, man! Shit! Seriøst, man. Hvor syg kan man det være? Fucking badass! Jeg mener det, du er en badass. Du er en badass, haha! Jeg skal bare få noget jern, har jeg eller jern på mig, det har jeg. Så skal jeg bruge noget jern, og så skal jeg... jeg havde ikke jern på mig. Så, nu er jeg masser af jern. Hvorfor så er det 5 i alle sammen, når jeg kun har nok 6 til at lave? Så er spørgsmålet også, det skal jeg vel. Hvad er vi nødt til? Jeg laver også sådan, at den ene kiste, den er vigtig kiste, den anden kiste, den er ikke vigtig kiste. Alle de andre ting, du ved. Ja. Vi har flere vigtige ting, end ikke vigtige ting. Så der kommer en trold, der hedder... Nej, det må jeg ikke sige. Det er et spoiler også, det gider jeg ikke. Hvis I lagt mærke til det, så har vi spillet en masse kødbord her for ny. Jeg synes faktisk, det er rimelig godt spil. Så, det er jo meget godt sådan noget. Det er snart Jonas, han kommer over, så kan det være, at vi spiller noget... Awesome Nuts! Det skal vi også. Og jeg synes også, det er godt spil. Jeg ved lige, hvad ham der mand med Dynamite på nummer 3 og sådan noget. Bare spille det Dynamite, de driver bare alle i hele verden. Jeg kan godt lide det. Og så, ja, det var det. Så var det nej. Du siger slet ikke noget, Martin. Sig noget. Jeg kan ikke lide, det kun er meget sætter. Nej, jeg er slet mærke. Jeg løber også, det er jo mig mening, at jeg skal altid sige hele tiden, ikke? Så det er godt bare til, at jeg har på mig at tale, men alligevel. Nå, I venner. Nu skal jeg jo kommentere, om nogle af jer har nogle dyr. Vi har en hund. Meget sød hund. Der hedder Jaffa. Ligesom mod Jaffa, fra Jaffa. Det er ikke også, der har givet den navn. J-A-F-F-A. Det er ikke også, der har givet den navn. Bare så ved det. Det er ikke fordi, vi er noget... Jeg kan lige mod Jaffa, hvem han nu end så er nær. Skridt bør. Hvad? Hvem er mod Jaffa egentlig? Aner det ikke! Hvis der er nogen af jer i vandet, der ved det, så skriv lige ind i kommentaren, hvis jeg har lyst. Selvom jeg er simpelthen sikker på, at vi ikke overhovedet får en eneste kommentar. Jo ja. Jeg stemmer, det er så mærkeligt! Hey hum! Og sådan noget som... Fuck yeah man, go to hell og sådan noget. Det må jeg så undskylde, men vi kan ikke rigtig gøre noget, hvor vi stemmer, fordi vi stemmer i overgang. Selvom vi har haft sådan i... Jeg stemmer i overgang i 5 år, eller altså, fuck. 15 nu, vi bliver 16 til september. Det er aldrig sådan noget. 16 år. Man har levet i 16 år. Mm. Det er sgu meget godt, men man har holdt sig ædru i så lang tid, ikke? Mm. Ligesom, det er også et lejr der, ikke? Så, sagde Martin så, han der var en, der var ude at ryge, ikke? Og så sagde han, at han er fucking smørsyg, men han næsten ikke røget hele ugen, ikke? Og siger man her, Martin, jeg er smik, kan jeg få hiv, jeg er også mega smørsyg, jeg har ikke røget en smør i 15 år. Det er så meget sjovt. Det er bare ikke så sjovt, når jeg siger det. Nej, han griner nok. Så er jeg færdig med den her. Jeg tænker, skal vi varme sten, så vi kan sidste alt ud med almindelig sten? Nej, det gider vi ikke. Nej.
Nej. Kan vi grave videre, eller hvad? Ja, vi graver videre. 10 mere, eller hvad? Kan vi gøre... Åh, oh, shit! Det bliver større og større, jo for mere vi gør det. Nemlig, det bliver så godt til længere lægge tid for hver gang. Derfor tager vi 10 mere. Og så har vi også set sjoven også det. Det var simpelthen hun. Det er rimelig sjovt. Og der er også på tide seriøst, ikke? Gør lige. Så også ja, jeg skal også... I skal også se... Zombielagen. Zombielagen, ja. Jo, den er også god. Serien episode 1 er mega dårlig. De kommer heller ikke flere, så... Det er bare vi skulle have det samme skuespiller som i... Ja. Det er de selvfølgelig måske ikke råd til dem, der laver det, men altså... Nej, men de bliver jo nødt, altså ellers er det ikke det samme. Nej. Men jeg tror ikke, de kommer til at have plus på det, så. Jeg tror, de kommer til at have, have mindre penge, end de betaler for det hele. Ser vi som en sådan reviewer, som også ser på internet. Jack, vi tjener ikke nogen penge for helvede. Skal vi have 10, har vi hakket 10 mere? Martin. Hvad? Skal vi hakket 10 mere? 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det vil sige, at den der skal få sådan... Det vil sige, den er 30 nu. 8, 9, 10... 31. 31, hvordan vil det? Tror jeg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19... Ej, jeg mistede mig virkelig. Ja. Det er sådan noget. Jeg tror, jeg tager lidt kære, men jeg tror... Ja, jeg sætter lige foran. Jeg sætter det ordentligt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 1, 2, 3. Jeg ved ikke, om jeg har samme åbning til jer. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Hvor meget var der? 31. Så jeg burde have noget hen til den side, hvor du grav hen for 31. Hvis du er nået 31 længere ind, så kan du grave til venstre, og så kan du nå hen til den meget. Hen til den tæt. Ja, du ved hvad jeg skal gøre, hvad jeg mener, ikke? Jeg ved godt, der er bedre måder at lave det, i stedet for at lave sådan en ting, der fjerner det og sådan noget. Men det er sgu. Hej med jer. Hej Martin. Du står jo ingenting med mig. Fedt. Vi laver det dejligt stort. Se hvordan det går. Jeg har været på sådan en hel lejr. Så undskyld vi snakker det i københavnsk.
min stemme er. Jeg snakker aldrig noget andet end det, jeg har lært at snakke. Selvom jeg hører dem, der snakker hele tiden. Ikke hvis du ved, at hele tiden hører dem, der snakker engelsk. Ja, så tror jeg godt, jeg kan blive det med det. Haha, åh man. Liner, man. Din fucking liner. Hold dig engang fast i det, du tror på, man. Du skal tro på dig selv. Det er det eneste, der skal til. Kan jeg godt tælle på Martin? Bare snakke med ham. Nej. Er det ikke noget, du tæller? Er Kasper der ikke? Nej. Vi tæller på ham bare ikke til... Nej, Martin, stop. Nej, Martin, stop. To sekunder, jeg skal lige se sådan noget. Hvad? Nej, man, fordi han vil bare være ind, og han bliver bare med play og ninja. Ja, ligger vi ham bare på? Nej, for så ringer han bare op igen. Han ringer bare op igen. Jamen så, altså han var lige bare kan. Hvad? Ja, vi kan ham bare så. Jeg gør det nu. Hvad gør det sgu, jeg for helvede? Det er bare din egen skyld, at han vil have play, og han kom ind. Nej, det er dansk også, kæft. Vi ser bare ikke, vi ser videoer. Okay. Nej, det er jo dumt! Jeg vil optage video. Godmorgen. Godmorgen! Jeg vil op. Kan du stå op klokken 2? Jeg har aldrig nogensinde prøvet at sove til klokken 2. Jeg prøver at sove til klokken 5. Du laver om på den her dag, mand. Det går ikke. Prøv lige at være med sent op. Det er usundt. Du dør hurtigere. Det er faktisk videnskabeligt bevist, at dem der... Det er så lang tid som jer to. Det er faktisk bevist, at dem der vinder, dem der... den der laver om på natten, den der arbejder om natten, de dør hurtigere end dem, man har, der arbejder om dagen. Det er ikke så godt sådan noget. Hvad? Så en tyv dør hurtigt. Må jeg invitere hende til samtalen? Ja, hvem der? Det er en, jeg sidder og spiller med. Hvem? Ja, hvem der? Hvad? Poppy. Nej, ikke rigtigt. Vi er optaget, hvis det er rigtigt. Så smutter jeg igen. Ja, ses. Yes. Pappe, var det ikke ham, der er englænder? Nej. Hvad fanden er så Pappe? Er det ham danskeren? Ja. En af dem. Se, han kigger sig selv. Fordi han ikke vil snakke med dig. Jeg spurgte en gang, hvor vi spillede. Fuck, han havde en mærkelig stemme, han havde i dag. Jeg kan ikke mærke, hvem det er. Det er Poppe. Nej. Det må der ikke. Det er det eneste, der skal til. Du skal tro på dig selv. Det er det eneste, der skal til. Jeg synger så godt, man, at jeg er bange for copyright. Det er meget godt. Det minder mig om, jeg tror faktisk, at vi har været i gang med Jesus 2 år. Hey, kan I se her? Jo, det er omkring december, vi startede, ja. Så det er så sikkert set, der er jo ikke andet end 4-5 måneder måske. Det er stadig holdt halv år til. Men alligevel. Det er december, jeg tror vi startede den for over et år siden. Så det er meget godt. Det er også... Nej, det kan jeg ikke sige, fordi det er også spoilers. Spoiler alert! Det er ingenting. Prøv lige at være med at gøre det der. Hvad er det? Det der med din til mikrofon! Ja, nej. Det larmer. Det her? Ja. Nej. Ah! Jeg er wow!
Master, Evil Mastermind. Eller, du kan være Mega Mind. Så vil jeg være Superman. Det er jo ham, der taberen, der prøver at spille musik, der ikke kan spille musik. Så vil jeg være Rory. Jeg synes, det er mærkeligt, at alle X-Men-film. Ja, ja. Der er næsten alle. Der er Rory, en stor del af det. Det er faktisk en af alle X-Men-film, ikke? Dengang jeg var mindre, troede jeg, at filmen hedder Wolverine. Ja, også mig. Så hedder X-Men, fordi at de hedder, de er alle sammen og fucking Wolverine. Altså, han er godt nok min yndlings X-Men-karakter. Men altså, please lav en fucking film om noget andet end fucking Wolverine. Hvad så dig? Okay, lad os så se. Den første film. Der møder... Er det ikke der, hvor... Det må jo da den der, hvor... Hvor vi mister Magneto med ham. Ødelæggende kort der. Ja, det må så... Det må være første gang. Ja, og det er så også der, hvor Wolverine møder hende der pigen der, det? Ja. Ja. Og så nummer to. Der er det der, hvor han møder ham, der har lavet ham. Ham, der har givet ham det her hjerneting. Nummer 3. Der var hvordan Wolverine blev skabt. Nummer 4. Det er nummer 3. Det er der, hvor man har hentet ham med tilbage. Og der skal Wolverine så dræbe hende. Nummer 4. Wolverine blev skabt. Ja, Wolverine blev skabt. Nummer 5. Nej, det kan ikke passe. Jeg tæller den forkerte. Kom ind. Jeg ved, jeg har den. Nej, jeg kan ikke engang tjekke om det. Fuck det. Det er lige meget, I ved. Jeg har sikkert søgt. Ja. Selvom jeg faktisk har en liste af dem, altså. I et skrivebord, eller så. Måske i et dækket dokument. Fordi vi har gang med at se dem alle sammen. De mange, der var ude og rimelig skabt, selvom vi har set dem før. I gode? Nej. Time out. Hvad? Okay, vi vender tilbage, når det her, når de her tøveren åbner igen.